for satan, der var, så er han tilbage igen. Jeg har prøvet at lave den her video i 38 dage, og det er løgn. Jeg prøvede at lave den i 2 dage, og det er totalt rigtigt. Jeg kom hjem fra Gigafestival, og så blev jeg røvsyg, og det er jo, altså det er jo selvfølgelig mega nederen. Det er røvnederen at være syg. Men det bliver jeg altid efter GG, og det er derfor, jeg aldrig gider at give hånd og sådan noget. Det er ikke, fordi jeg er arrogant og hader jeg det, bare fordi jeg bliver altid så røvsyg. Jeg skal det med et headset på. Vi sidder og spiller Payday. Det er et gammelt spil efterhånden, som jeg købt for mange år siden, men aldrig rigtig fik spillet. Jeg ved ikke, jeg tror Farming Simulator kom ud lige efter, og så glemte jeg det fuldstændig. Men det vi gør nu, det er, at vi spiller Payday, og Payday, det er spil, der går ud på røvebanker og make the millions. Vi skal make the fucking millions! Lige så mange penge, som vi stacker i AdSense. Det skal vi også stacke ind i spil her. I wish. Og mit setup, det er en lyddæmpet Raven shotgun med high concealment, og så har vi selvfølgelig en sav til at åbne diverse bokse, 2 ammo bags, just in case, kniv, granat, suit, ikke? Der er konfirmandssættet her, 2-piece suit, ikke? Så no. Det gælder om at lukke klasse. Vi skal røve en diamant, står der. Jeg er ikke super god til at gøre det stealth. Jeg tror sgu, at pikke den. Det er nemmere end at bore den. Han går igennem her. Ah, det er irriterende. Nej, hvad sker der? Hvad fanden var det, der aktiverede den? You motherfucker! Diamond store. Der var den, du. Accept. En easy diamond store. Det burde jeg være bedre til. Åh, nej, Gex. Du er en idiot. Ja, jeg ved det godt. Jeg behøvede egentlig ikke engang at have den der sav med til et diamond store heist. Der er nok bedre at have en bodybag. Eller en dem her. Ej, jeg tror kun, jeg har en jammer, så det er nok ikke så godt. Eller skal vi have en jammer? Du kan åbne døre, men jeg har ikke behov for det. Jeg tror, det er nok godt. Jeg kan ikke gå ind og se et layout af det. Okay, fint. Vi prøver med det her. Vi prøver, at nu skal vi kunne... Det her, det er en easy. Jeg kan huske, at jeg har gjort den her stealth med et andet hold. Der startede med at gå ind bagved, og så op og disable alle vagter, der er ovenpå. Dræbte dem alle sammen, simpelthen. Og så derefter, der gik de så ind. Men de startede selvfølgelig med security-rummet, som alle her først. Og så skal vi tjekke, der er ikke nogen vagter der. Okay, så tager masken på. Så er der nogle kameraer. Fedt. Pikker vi den her lock her. Han så lige hans pages. Hey, Control, I can't talk right now. Can you stop being so needy, please? I see. I see. I got this. Okay, det er godt, vi har nogle lidt mere silent drills end de andre. Vi skal op på den etage derop, og jeg kan lige se, at der går en vagt rundt ind i de kontorer der. Ham skal vi whack. Det er det andet kontor, og så er der selvfølgelig gang hernede. Så har vi alle dem inde i midten. Det er personal, og de skal zip-ties. Fordi det er dem, der kan finde ud af at trykke på alarm og sådan noget shit. Og så er der selvfølgelig den vagt der, vi skal have disabled også. Men nu har vi i hvert fald kontrol over det her rum, og det er det vigtigste. Vi kan også åbne døren her, men det gør vi ikke endnu, fordi at, så ved ikke, hvad der sker med ham der vagten derop, skal vi have nakket. Så hvis vi går ud her. Jeg håber ikke, der er en vagt her på bagsiden også. Det er der ikke godt. Der er ikke noget kamera. Det behøver også være ligeglad med kameraet egentlig, fordi at vi har disabled overvågning. Åbne den her dør her. Og til siden. Okay. Stil som vind. Ingen bokse hen. Ingen penge. Ingen ting eller noget. Nej, der var ikke noget der i. Okay. Ingen hemmelige monumenter eller kameraer der. Godt, vi fik disabled det. Jeg har jo Ethan som min karakter. Altså H3 Ethan. Det kunne man købe for sådan lidt ekstra. Hun havde et keycard. Nice, så var det virkelig, så var det godt, hun kom hen der. Kom her, skat, ikke? Kom her ind. Ja, og så ligger der. Godt. Fjern også lige det lige der, der er ingen grund til, at der ligger et lig. Så kan han med den næste vagt, han kommer der. Så kan han ikke se noget, og så alarmerer han dem ikke derovre fra, fordi der kan jeg ikke whack ham. Jeg kan ikke whack ham. Kom så. Jeg kan ikke whack ham, når han står derude, fordi så
man højst sandsynligt alarmerer, så vil alle de der, der står hernede til civil, blive alarmeret over det. Han går derud simpelthen. Okay, så han er iskold ham der. Men han kommer nok tilbage igen. You know I need to whack you, yes. Jeg har en der keycards. Hvad kan man gøre med keycard? Kan jeg gå ind og disable en alarm? Der fik jeg disabled en alarm med mit keycard. Vi har også drill the malfunction, og det der alarmer helt vildt lige nu. Vi kan ikke rigtig gøre noget ved det, fordi vi kan ikke komme ud på grund af en vagt, der skal gå derover. Han burde komme lidt med op ad trappen og gå ind igen, og så brækker vi ham. Det har mega utryg over, jeg ikke ved, hvor den sidste vagt er han. Det er ikke så godt, fordi vi meget gerne vide, hvor han er. Jeg kan selvfølgelig gå ned i kamerarummet dernede, og så... der er en collectible der, den skal vi lige have fat i. Okay, han er ikke der, fint nok, så jeg kan godt lige slippe den her. Godt, hvor er den sidste vagt blevet af? Åh, der er kommet penge her, nice. Hvor er den vagt? Mr. Guard? Aha! Og han ser ud som om, han går op ad trappen nu. Jeg kan åbne den dør. Jeg kommer ud af den dør der. Det er den dør, der går ind til security. Den kan jeg åbne. Og så kan jeg prøve at se, om jeg kan suppress dem. Derfra det er våget. Uden at få den sidste vagt der pillet ud. Men jeg bliver simpelthen nødt til, den vagt skal væk. Det kunne vi godt have brugt. Oh shit, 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 shit. Sorry, sick. Sorry. Jeg er nødt til at gemme zip-ties. Så jeg ved ikke, skal jeg whack dig, eller skal jeg ikke whack dig? Hvis jeg zip-tier hende, så kan jeg tage hende med. Blev vi skudt til. Jeg havde ikke set den komme. Jeg skulle have tjekket. Jeg skulle virkelig have tjekket. Der mistede jeg en zip-tie. Jeg kan ikke bruge flere zip-ties, fordi så risikerer jeg, at jeg ikke har nok til at zippe personalet, og så ringe de på alarmen. Kom her, skat. Kom så her, skatter. Krabbus. Kan du ligge derovne, den døde mand? Det er godt. Sådan der. Præcis. Nu tjekker vi lige, om der er nogen, inden vi hopper gelinde ud i maske og holder den pistol her. Okay, den sidste vagt. Han er stadig ikke kommet herop af. Overetagen er nu totalt secure. Vi har et keycard. Det er godt, det er vi glade for. Så skal vi bare prøve at gå guns blazing ind, og så håbe det bedste her. Jeg vil bare kunne save. Det værste er, at der er en gut derude, og hvis han ser os, så har vi et problem. Jeg har en zip-tie tilbage, men jeg ved ikke helt, hvor alarmen sidder henne. Der er en alarm på en væg, og den skal jeg meget gerne lige have disable med. Lige pas på, jeg ikke... Det er ude på gaden. Det er noget lort, det her. Lyt, hvad jeg siger. Nu vil jeg ønske, vi var flere, ikke? Fordi nu ligger der gidsler ude på gaden. Det vil sige, at vi har begrænset tid nu. Okay. Nu er jeg grisk. Jeg burde virkelig slet ikke tage alt. Jeg burde bare tage dem her. Jeg skal ikke prøve at skid, mand! Jeg bliver grisk nu. Okay, vi tager det her. Vi stikker af her. Nå ja, drengene. I skal endelig ikke prøve at hjælpe med noget. Det er helt fint. I skal endelig ikke prøve at hjælpe med noget. Fuck ja, mand. I ligger bare. I skal bare blive nede, mand. Jeg har sådan en perk på, der gør, at de bliver nede længere tid. Og så Ethan, han lyder jo også, altså han er jo legend der, altså så. Godt, så har vi, nu er vi kommet så langt, så skal vi bare secure the cash. Nøj, han er intens lige nu. Åh, nej. Det gik ikke helt så, nej! Fem! Nej, fuck, jeg nødte ikke at gøre det stealth, mand. Jeg skulle have været gået derind, jeg blev for grisk. Sky! Ej, jeg har endda ingen armor på, så jeg tager helt vildt med imod skud. Normalt så plejer jeg at kunne holde til en stor del skud, fordi jeg plejer at have sådan en stor ammo-dæmps på, men det har jeg bare ikke i dag. Eller armor hed, så jeg hedder ikke ammo. Altså, hvad fanden. Kom så, okay. Drengene. I har den der. Jeg bagger lige resten af lort. Lige så godt. Hvis nu vi lige så godt skal vente på den nye vogn, så må vi bare altså, tage lidt guld her. I skal ikke tage min fucking penge, mand. Hvornår kommer den fucking bil der, altså?
You do not take my money. Arbejd for mig. Arbejd for mig. Kom så. Kom så. Convert dig. Kom så. Ned med dig. Wait for the rescue van. Kom nu med den escape van, mand. Okay, hvor kommer den hen? Holy shit. Jeg forstår ikke helt, hvorfor den var nødt til at smutte den van der. Det gør jeg altså ikke. Kom nu, vi kan gøre det, vi kan gøre det, vi kan gøre det. Jeg vil have alle de penge med, mand. Jeg skal have big money i dag. Når vi filmer, skal jeg eddermame have big money, mand. Kom nu. Get the fuck out of my way, altså. Hvad er vi lige? Jeg har legendariske våben, mand. Jeg kan ikke gøre, mand. Skid. Se, der er det igen nemmere, hvis man er flere til både at bære bagsene og til også at holde, holde de der civile nede, ikke? Og så ved jeg ikke, jeg mener også, der er sådan en skill, der gør, at du har helt vildt mange zip-ties. Altså, har sindssygt mange. Det er den eneste måde, du sådan rigtig kan kontrollere civilians på, ikke? Det har været zip-ties shit i smadret, ikke? Skal vi sige, det var det? Det gør vi. Jeg har ikke nogen, nej, jeg har ikke, okay. Vi tager den. Vi tager den. Vi tager den der, vi tager den der, vi tager den der. Nå. Ja, det var Messi, indtil der var en eller anden kælling, der ikke vil holde sin... Ej, 76.000, det er ingenting, man. Det er ingenting. Jeg har lavet den her, hvor vi fik over 400.000 hver, fordi vi bare tog alt, hvad der overhovedet var. Så gik vi ind i butikken ved siden af, rated den, tog hæveautomaterne, rated dem, helt lort. Og det var nice, det kan jeg godt lide. Hvis I synes, Payday er fedt, så må I rigtig gerne smide en kommentar på det. Hvis I synes, jeg skal spille noget multiplayer med andre professionelle, smid endnu en kommentar på det. Så håber jeg bare, at I har en fantastisk dag. Mit navn er Gex. Vi ses meget snart her på Gaming-kanalen. Der kommer snart Farming Simulator til november. Der starter snart, men det skal vi i hvert fald filme en masse af. Og der kommer sikkert også noget Just Cause, som vi også skal filme en masse af, så det kommer ud. Så det er pissefedt. Mit navn er Gex. Stadig lidt syg. Elsker alle sammen. Ha' det godt.